igennem kop. Hvorfor har du shit? Sollen i præteritum. Sollen. Det var sgu da lige så hurtigt som mig. Der var mere i. Åben, der er mere. Freezing. Der er opvarmning. Til senere. Kom. Jeg ved ikke, hvad der skal ske senere. Eddermame med burger. Lad os se, hvad den kan. Mathias, du skal din medicin. Men her der var inde og købe ind til konen derhjemme, der mødte jeg sgu en af de gamle kvinder, som jeg havde... Er hun stadig pisse lækker? Jeg vil sige det sådan. Hold den! Jeg holder den. Mathias, hvad laver du? Su for helvede.